You must leave. You'll draw too much attention. But I have nowhere to go. They're hunting me. You have to help me. You want my help? Take this. Walk into the middle of the desert and bury it in the ground. Stay hidden. Live a normal life. What about the people that need us? What about the fight? The fight is done. We lost. What happened to you? You were once a great Jedi. The time of the Jedi is over. Velkommen i kassen med David Bjerre. Så har vi fat i Star Wars miniserien Obi-Wan Kenobi fra 2022. We don't know who it was. No ransom, no leads. Whoever they are, they knew where she would be. They were waiting. She needs you, Obi-Wan. We can't trust anyone else. What about the Senate? We cannot let this become public. It would draw too much attention. Were you a guard then? Or a bounty hunter? Only you know how important she really is, Obi-Wan. If Leia is discovered... I can't leave here, Bail. My duty is to the boy. What about your duty to his sister? She's as important as he is. It's been 10 years. I'm not who I used to be. Jeg håber da ikke, at jeg var den eneste, der bare sådan gik og troede, at Obi-Wan Kenobi egentlig bare havde gemt sig i en lille sådan stenhytte eller sådan noget på Tatooine i årene mellem den tredje og den fjerde Star Wars film. Altså Revenge of the Sith og A New Hope. Vi forlader jo ham i den tredje film der, hvor han render rundt der på Tatooine, og når vi møder ham i A New Hope, så er han stadig der på Tatooine. Jeg troede bare, han havde været der hele tiden, må jeg indrømme. Men naturligvis så betalte Disney ikke $4 milliarder for Star Wars-brandet, bare for at lade en af deres mest populære karakterer sidde på sidelinjen i en lille stenhytte på en ørkenplanet og stille og roligt lade sin bagdel blive fyldt med sand. I don't like sand. It's coarse and rough and irritating, and it gets everywhere. Nej, Obi-Wan Kenobi, han skal i spil. Og hvordan skal man få denne her gamle Jedi ind i kampen, når vi ved, at han skal starte og slutte det samme sted? Altså, han skal starte i en ørken på Tatooine, hvorfor han kan overvåge den unge Luke Skywalker, og der skal han også slutte. Og den her Luke Skywalker-karakter, som han jo skal overvåge, han bliver jo ikke en officielt en del af Star Wars-universet før den fjerde film, A New Hope. Så hvad er mulighederne der? Jamen, det vi bliver nødt til at gøre med den her miniserie, det er jo simpelthen, vi bliver nødt til at sende Obi-Wan Kenobi ud på et sideeventyr, sammen med en helt anden karakter end Luke. Og det er lige præcis det, som den her 6 episoder lange miniserie gør. Vi samler den gamle, elskede Jedi Knight op 10 år efter Revenge of the Sith. Obi-Wan Kenobi, Ben Kenobi, som han hedder nu, han lever en stille, ensom tilværelse på Tatooine. Og han er naturligvis plaget af fortidens synder, og han kan ikke få kontakt sådan gennem kraften med sin gamle mester Qui-Gon Jinn, så det plager ham naturligvis også. Og så ind imellem det, jamen, så holder han jo simpelthen øje med den unge Luke Skywalker på afstand, og så tøffer han bare rundt der og laver ingenting, Obi-Wan. Men så er det jo altså pludselig, at Anakin Skywalkers andet barn kommer i fare. Lukes tvillingesøster, den lille Leia Organa, der er 10 år gammel på det her tidspunkt, fordi ja, hun bliver selvfølgelig født i slutningen af Revenge of the Sith. Leia Organa, hun bliver kidnappet. Og hendes adoptivforældre, de er desperate, og den eneste mand, der kan hjælpe dem ud af den her situation, er naturligvis Obi-Wan Kenobi. Så Obi-Wan, han må ud på en dramatisk jagt gennem galaksen for at finde Leia og
bringe hende sikkert hjem igen. Og undervejs bliver han forfulgt af de modbydelige Inquisitors, der er ude på at udrydde de sidste Jedi Knights, der stadigvæk er i live. Og ja, så dukker den frygtindgydende Darth Vader naturligvis op undervejs også. Så den gamle trætte Jedi, han må virkelig finde sin helte mojo frem i en fart, hvis han vil overleve til A New Hope. Og gør han så det? Jamen det er jo det, vi skal se her i Obi-Wan Kenobi-miniserien. Og den spiller som sagt 6 episoder, og alle 6 episoder er instrueret af Deborah Chow. Hun har lavet en masse tv-serier, jeg tror vi må have nævnt hende i forbindelse med The Mandalorian, da jeg anmeldte nogle af de episoder, fordi hun har instrueret 2 af dem. Og det må så være derfor, hun har fået foden indenfor i det her univers. Hun har ikke rigtig lavet nogen store spillefilm eller noget andet stort, så det må være derfor. Naturligvis så er Ewan McGregor tilbage som Obi-Wan Kenobi, og sidst vi så ham i den rolle var jo simpelthen i Revenge of the Sith i 2005. Så der er sket en del ting siden sidst, og han har været med i alt muligt fra Trainspotting 2 til Dr. Sleep, Birds of Prey har vi haft ham i kassen med, og Our Kind of Traitor har vi snakket om, som han også har lavet. Mordecai, den fantastiske Mordecai, har han lavet i mellemtiden. Så han spytter jo stadig film ud, men det er virkelig godt at se Ewan McGregor tilbage i den rolle som Obi-Wan Kenobi. Som den lille 10 år gamle Leia Organa, der har vi Vivian Lyra Blair, som rent faktisk har været i kassen før, fordi hun spiller den lille datter i filmen Bird Box, Sandra Bullocks datter i den. Så den har vi jo anmeldt tidligere, så hende har vi snakket om før. Ellers har hun ikke lavet så forfærdeligt meget andet endnu. Men hun er en skrap lille dame, så lur mig, om hun ikke får mere at lave i fremtiden. Hun leverer i hvert fald et sassy lille portræt af Leia. Det må man tilstå. If anyone asks, we're farmers from Tall, and you're my daughter. Granddaughter, maybe. What? Nothing. Derudover har vi Hayden Christensen med igen som Anakin Skywalker og Darth Vader. Ham har vi heller ikke set i det her univers siden 2005, naturligvis, og i mellemtiden har han jo lavet sådan noget som Jumper, som jeg rent faktisk synes var meget cool, og New York, I Love You, Vanishing on 7th Street, Outcast, så han lavet sådan en religiøs nonsensfilm, 90 minutter i himlen, eller 90 minutes in heaven, og ellers har han ikke lavet skide meget andet, altså det er meget små ting, han har lavet. Little Italy fra 2018 er noget af det sidste, han har lavet, den kære Hayden der, men han er altså tilbage igen. Derudover så møder vi en række andre karakterer. Vi møder de her Inquisitors, som jager vores helt. Inquisitor Reva bliver spillet af Moses Ingram. Det var hende, der var heltens kæreste i Ambulance, i Michael Bay's Ambulance. Så der har man muligvis set hende før. Hun var med i The Tragedy of Macbeth, Apple-filmen, Shakespeare-filmatiseringen, og så har hun også været med i episoder af The Queen's Gambit på, det må være Netflix-serien, ikke? Så sådan er det. Så det er en af de onde der. En anden af de her onde Inquisitors hedder The Fifth Brother, bespillet af Song Kang. Det er jo ham, som vi alle sammen kender som Han i Fast and Furious-filmene. Han debuterede der i den fantastiske Tokyo Drift, som jeg jo har anmeldt. Jeg har jo anmeldt alle Fast and Furious-filmene, så ham kender vi godt på nuværende tidspunkt. Så dukker Rupert Friend op som The Grand Inquisitor, som altså er lederen af de her Inquisitors, som man måske kan fornemme. Og det er ham, der spiller hovedrollen i Hitman Agent 47. Som jeg har en svag erindring om, at jeg har set, som ikke gjorde det store indtryk. Derudover har vi sådan noget som Kumail Nanjiani, en lille rolle som Haja, en street hustler, som Obi-Wan Kenobi stod ind i på et tidspunkt. Han har jo haft lidt sådan succes i sådan big budget film arenaen med Eternals, som han var med i, og vi har haft ham i kassen tidligere i Stuber. Så det
Derudover møder vi en anden oprører, eller ja, de, jeg ved ikke, om de officielt kalder sig oprørerne endnu, men det er i hvert fald en der ikke er ven med imperiet. Han hedder Roken, hedder karakteren, og bliver spillet af O'Shea Jackson Jr. Det er ham, der spillede Ice Cube i Straight Outta Compton. Vi møder også en anden kvinde, som er en af de her, der hjælper folk med at stikke af fra imperiet. Det er Tala, hedder hun, bliver spillet af India Varma, som jeg bedst kender fra Human Target TV-serien, hvor hun var fantastisk i, og så har hun jo endnu en af de skuespillere, der er dukket op i Game of Thrones, men dem er der så mange af, så det er simpelthen umuligt at holde styr på. Jeg har jo ikke gået i gang med at se Game of Thrones for nylig. Det er meget sjovt, sådan små 10 år efter serien startede, og så tage fat på den fra en ende af, men lad os se, hvor langt jeg kommer ind. Jeg er ikke stødt på hende endnu i hvert fald. Sådan er det. Derover så ser vi også et par karakterer, vi har mødt før i Star Wars-universet. Jimmy Smith, han er med som Bail Organa, den her senator, der jo er adoptivfar til Leia, og Joel Edgerton og Bonnie Peace, eller hvordan man siger det, spiller Owen Lars og Beru Lars, altså onkel og tante til Luke, der passer på ham. James Earl Jones er krediteret som stemmen til Darth Vader, men jeg har læst mig til, at han rent faktisk ikke har indspillet noget ny dialog til serien. Man har simpelthen genskabt hans stemme ved hjælp af artificial intelligence, og ikke optaget nogen nye replikker, men fået computeren til at lave hans replikker, baseret på de ting, han har sagt før i filmen, fordi hans stemme har jo ændret sig, han er jo godt op i årene efterhånden, så det er åbenbart sådan, man har lavet det. Det kunne jeg ikke finde sådan super mange detaljer på, men det er i hvert fald, det sådan rygterne lyder. Og så er der også et par, ja, lad os bare sige surprise cameos for et par andre folk. Lad mig ikke spoil det her, men der er et par andre velkendte ansigter fra Star Wars-universet, der også dukker op. Det er sådan den mest interessante del af rollelisten her i Obi-Wan Kenobi-miniserien. Lad os kaste os over selve anmeldelsen. We must be careful. This is a cargo port. It's not meant for people. Then they won't look for us here. Well, not unless it's a setup. Is it that hard to believe you might have friends? Look, since I met you, I've been chased, shot at, I almost fell to my death, and now there are inquisiting people after us. If somebody is offering us help, I think we should take it. Now come on. What now? Nothing, you just remind me of someone. She was fearless too, and stubborn. I'm not stubborn. Yes, you are. I'm not. Ideen om at lave en ny Obi-Wan-historie, eller en solo-historie med Obi-Wan Kenobi, den har jo boblet længe, og altså allerede i starten, da Disney opkøbte hele Star Wars-universet, det var været i 2012 og sådan noget, der begyndte der at gå rygter om, der måske skulle være en ny Obi-Wan Kenobi-historie. Først snakkede man om, at det skulle være en spillefilm, men efter det der ballade med solofilmen, der ikke gik så godt og gik lidt i kage, så ligesom om, at der var mange af de der spillefilms-idéer, der sådan faldt lidt væk, og så blev det til tv-serie i stedet for. Det var det samme, der skete for Boba Fett-filmen. Og ja, den her Obi-Wan Kenobi-idé blev så også konverteret til en miniserie, og apparently var den klar til at gå i produktion, men så synes man, at manuskripterne var for shitty, og så droppede man hele lortet og startede forfra. Og så endte man altså med den her 6-episode lange miniserie, som vi har nu. En lukket, selvstændig historie, der udspiller sig over de her 6 episoder, og simpelthen passer ind mellem film nummer 3 og 4, eller i den kronologiske rækkefølge der. Sådan er det. Og egentlig synes jeg, at det er et meget godt valg, at man har valgt at lave sådan en miniserie i stedet for en spillefilm. Men jeg må også erkende, at serien her ikke altid får udnyttet sit format. Altså, tag bare sådan noget som, at hele episode 4 kunne klippes ud. Det er simpelthen dobbelt konfekt. Den her episode 4 indeholder en ekstra redningsmission, der rent faktisk ikke er nødvendig. Det er sådan en ekstra led i kæden, der resulterer i gentagelse af en del af plottet. Så den kunne man faktisk godt have droppet. Og man kunne også reelt have droppet halvdelen af episode 6. Og simpelthen bare fjernet det, fordi det er ikke nødvendigt.
Og hvis man sådan kigger på den reelle spilletid i serien her, altså hvis man tager de her introer, bemærkninger og recap og credits væk, den reelle spilletid på de her 6 episoder ligger mellem 30 og 40 minutter. Og hvis man sådan lægger det hele sammen, så ender man med en samlet spilletid, effektiv spilletid, reelt spilletid på 3 timer og 42 minutter. Det er spilletiden på det her, så det er lidt, hvad der svarer til sådan 2 små spillefilm nu om dagen. Og jeg ved ikke, om man måske, altså man kunne overveje, om det havde været bedre at lave en lidt mere stram spillefilm, lidt mere fokuseret spillefilm ud af det her halløjse. Men igen, jeg forstår også godt, hvorfor man har valgt miniserieformatet i stedet for. Så, men okay, fair nok, nogle gange, så er det ikke altid, at det her miniserieformat virker som en god idé for Obi-Wan Kenobi, men andre steder, der fungerer miniseriestrukturen faktisk rigtig godt. Altså, der er flere episoder, der slutter med sådan en rigtig effektiv cliffhanger. Så det var bare sådan, er den der person i live? Da-da-dam, klip! Og så der slutter episoden, og så sidder den der, ah nej! og glæder sig til næste episode. Det fungerer godt. Altså, det fungerer virkelig godt flere steder. Så det er fair nok. Og når det gælder selve grundhistorien, så synes jeg også, den fungerer. Altså, der skal selvfølgelig en lille smule retconning til, som man siger. Altså, man skal lige have lavet om i den der continuity, som der egentlig er i filmene, fordi fidusen er jo, når den voksne, eller relativt voksne, Leia, hun tigger Obi-Wan Kenobi om hjælp i A New Hope, så lyder det ikke som om, de har været på det her eventyr sammen, som de er på i den her miniserie. Og når hun ser ham igen ganske kort, Obi-Wan Kenobi, når de stikker af fra Dødstjernen i selv samme film, så viser hun ingen tegn på, at hun genkender ham og har stødt på ham før. Og når hun sidder og trøster Luke, virker det ikke som om, hun kender Obi-Wan Kenobi som sådan. Så det er sådan en lille ting, man lige skulle lave om i continuity for, at det passer, men altså, det synes jeg også er okay, fordi hvis det her Star Wars-univers skal udbygges med film og sidehistorier og tv-serier og sådan noget, så er det okay, man roder lidt med sådan små detaljer her og der. Altså, jeg synes ikke, at en henkastet bemærkning eller en manglende bemærkning et eller andet sted i de 9 hovedfilm skal stoppe en serie som det her fra at eksistere. Det synes jeg ikke. Så jeg er okay med de valg, man har truffet for havne i den her miniserie med Obi-Wan Kenobi, og ideen om at fokusere på en sidehistorie med Leia og ikke med Luke, det synes jeg virker rigtig godt, fordi Leia er en fed karakter, og det er sjovt, at vi får lov til at se hende som en lille pige, og det bedste ved det her er selvfølgelig også, at så får vi lov til at se mere med Ewan McGregor som Obi-Wan Kenobi, fordi han passer til altså når vi fortæller en Obi-Wan Kenobi historie der foregår i det her tidsrum, så er passer det på at Ewan McGregor spiller rollen, og det er fantastisk at se ham i den rolle igen. Så allerede lige så er jeg rigtig glad for, at man har endt her, hvor man er endt på den her miniserie. Fordi jeg tror godt, de fleste af os kan blive enige om, Ewan McGregors fortolkning af Obi-Wan Kenobi var noget af det bedste ved prequel-filmene. Det var det altså. Og jeg synes også, hvis vi skal være helt, helt ærlige, så virkede det aldrig rigtigt, som om Alec Guinness, han fandt sig tilpas i den rolle, som han havde i den oprindelige trilogi. Han ser altid lille smule fortabt ud, og som om han egentlig ikke rigtig har lyst til at være. så jeg synes, da Ewan McGregor, han overtog rollen der, og fik den i Phantom Menace, så fik han stille og roligt udbygget en mere solid karakter, og udviklet en mere interessant karakter for Obi-Wan Kenobi, og det er selvfølgelig det, han spiller videre på her, og det er fantastisk at se ham tilbage i den rolle igen. Og hans samspil med den lille Vivian Lyra Blair der, som Leia, er bedårende. Der udvikler sig sådan et sødt lille far-datter-forhold mellem de to, om jeg så må sige. Og det er simpelthen ikke til at stå for. Det må jeg indrømme. Og det kan godt være, at det vil strække den her retconning lidt for meget, men jeg kunne faktisk godt tænke mig at se flere eventyr med de to karakterer. Det vil jeg faktisk ikke have noget imod. Så sådan er det. En anden karakter, som vender tilbage her, eller en anden skuespiller, der vender tilbage her, som leverer et godt gensyn, det er Hayden Christensen som Darth Vader og Anakin Skywalker.
som jeg også nævnte, da jeg snakkede i Kassen Talks om om den her dokumentarfilm som Disney Plus har lagt op om netop Obi-Wan Kenobi serien her. Som jeg nævnte i forbindelse med den, så får jeg altså all the feels, når Hayden Christensen han dukker op her i den her franchise igen. Jeg ved godt, han ikke var fantastisk i the prequels, men altså, der er et eller andet ved at se sådan en karakter redeeme sig selv, eller sådan en skuespiller redeeme sig selv og vende tilbage til det her univers og få rettet lidt op på karakteren og få rettet lidt op på sin legacy, eller hvad man skal sige. Det synes jeg, det rører mig virkelig et eller andet sted. Det kan jeg sgu meget godt lide. Og takket være det her berømte digital de-aging, som er jo så populær nu om dagen, så får vi jo altså rent faktisk senere med Obi-Wan Kenobi og Anakin Skywalker, sådan som de vil se ud cirka anno Attack of the Clones, hvor Hayden og Ewan McGregor, de spillede sammen første gang. Og det er vildt sjovt og charmerende at se dem igen. Det er de sgu sluppet meget godt fra de scener. Og det er sjovt ved det hele er, når man ser de scener, som altså jo passer der ind i tidsperioden, hvor the prequels er. Når man ser de scener med Obi-Wan Kenobi og Anakin Skywalker her i denne her serie, så er de så meget bedre skrevet og skudt og klippet sammen, end noget som helst Lucas han lavede i de her forfærdelige prequels. Det er meget fedt. Det er også derfor, det ikke rører mig, at man ligesom hiver fat i de karakterer igen fra den periode, fordi det er meget mere lækkert lavet i den her miniserie, sådan som de har en træningskamp sammen og sådan noget, og det er sjovt at se, og det ser vildt godt ud, og det er vildt godt lavet, og de har også sluppet afsted med det der de-aging. Så det, jeg vil ikke sige, det er flawless, men det er fint nok, det er ikke noget, man bemærker som sådan, så det er cool nok. Og nogle gange, når jeg ser, hvad de kan gøre, når de laver sådan nogle flashback her, eller jo, flashbacks er det jo så. Nogle gange, så vil jeg næsten ønske, at man lavede remakes af de tre prequels i denne her stil, der vil matche sådan Rogue One eller Obi-Wan-stilen, den her moderne stil. Altså man kom væk fra den der stive blue screen baggrund, Lucas-stil, som de film har. Og jeg vil sige noget endnu mere kontroversielt og blasfemisk. Nogle gange så kunne jeg faktisk også godt tænke mig et remake af den fjerde film, altså A New Hope, lavet i den her moderne Rogue One-stil, så den passede ind i den moderne franchise, den moderne look på Star Wars-franchisen. Fordi 77-filmen er alt andet lige den, der står mest ud i alle Star Wars-projekterne, fordi den virker vildt ligesom 70'er-film, og det er der ikke nogen af de andre, der gør. Og nogle gange kunne det være sjovt at se den lavet sådan moderne stil. Sådan har jeg det bare. Man behøver ikke at dele den mening, men det kunne jeg lidt godt tænke mig nogle gange. Det største bidrag, som Hayden Christensen kommer med til den her serie, det er altså ikke i form af Anakin Skywalker, det er i form af Darth Vader, hvor han simpelthen tager kostymet på igen og render rundt i det og har omfattende makeup på, så man kan, når Vader har hjelm af og sådan noget, og meget imponerende. Og jeg må indrømme, at jeg er faktisk konstant imponeret over, hvordan de kan holde liv i den her velkendte skurk Darth Vader, som vi har set på til hudløshed. Altså, fordi man naturligvis har set de originale film 40.000 gange. Men jeg var allerede imponeret i Rogue One, da de hævde Darth Vader ind i den. Fordi de her få scener, han har i den film, der var han frygtindgydende ind. Altså, han var virkelig skræmmende Darth Vader igen i Rogue One. Og her i den her miniserie, der får han selvfølgelig meget mere screen time, men han er stadigvæk frygtindgydende. Altså, de formår at holde fast i det der med at gøre den her skurk Darth Vader, og gøre ham frisk og skræmmende. Og Vader, han er virkelig vred her. Altså, han er virkelig vred, og han er, når han slås og har de her svære kampe med Obi-Wan Kenobi, så er det sådan kaotiske kampe, og hans opførsel er modbydelig. Han gør mærkelige ting og onde ting rundt. Altså, en af de ting, som overrasker mig lidt ved den her Obi-Wan Kenobi-serie, det er, at den har en håndfuld af sådan virkelig brutale momenter undervejs, og de fleste af dem er takket være Darth Vader. Altså på et tidspunkt rækker han bare hånden ud og knækker nakken på sådan en tilfældig knægt, bare fordi det har han lyst til på det tidspunkt, og han er sur. Altså han er virkelig brutal, og han er skræmmende, og den her serie formår at gøre ham til en skræmmende tilstedeværelse, som han ikke har været tidligere. Altså vi frygter for vores helte, når
når Darth Vader dukker op i den her serie. Og det er selvfølgelig sådan, det skal være, men det er jo ikke altid sådan, det er, når man har sådan en velkendt skurk, man har set på i mange år. Men det må jeg indrømme. Og de konfrontationer, der er i den her serie mellem Obi-Wan Kenobi og Vader, de er fremragende. Altså, de har de her virkelig intense, brutale slåskampe. Jeg kan ikke lade være med at tænke på det klip, som vi snakkede om tidligere i Kassen Talks, hvor vi havde det her, der var nogen, der havde taget den her scene fra A New Hope, og så lavet en moderne udgave af den her scene, hvor Obi-Wan Kenobi og Vader, de støder sammen og slås, som igen var i den her lidt stive 70'er filmstil. Men så havde man simpelthen taget den her scene, og så opdaterede den til moderne, brutal look, og det var virkelig effektivt, og det er sådan, kampene ser ud i denne her serie. Det fungerer virkelig, virkelig, virkelig godt. Det gør det altså. Alright, fair nok. Desværre er det ikke alle karakterer i den her miniserie, der er lige gode. Der er et par af karaktererne, som er underligt og besynderligt spildt undervejs. Tag sådan noget som den her Grand Inquisitor, som Rupert Friend spiller. Den her karakter er bare tåbelig. Og jeg kan forstå, at karakteren stammer fra det her ekstra univers, som jeg ikke synes er canon, men det er det åbenbart. Altså det her Clone Wars miniserie og Star Wars Rebels miniserie, animeret serie. Altså det her ekstra univers, der er udenom. Og den her karakter, The Grand Inquisitor, er åbenbart skabt af Dave Filoni, som jo er en af hovedkræfterne bag The Mandalorian tv-serien, og igen den animerede Clone Wars-serie og sådan noget. Og Dave Filoni, og jeg tror, vi har snakket om det før, da jeg anmeldte Mandalorian, Dave Filoni er et delusional fjols, for at sige livet. Han burde holde sig til tegnefilm. Prøv at finde den episode af den her bagkamera-serie Star Wars Gallery, som ligger på Disney Plus. Prøv at finde den episode, hvor Dave Filoni, han sidder og snakker om, hvor fantastisk Phantom Menace er. Det, man tror, det er løgn. Det er den mest velformulerede gang bullshit, du nogensinde har hørt. Altså, det er simpelthen utroligt, hvor meget han tager fucking fejl. Den er god. Det er lidt fascinerende. Og det er så hans karakter, der får lov til at blande sig her. Og ligeledes så kommer den anden karakter, The Fifth Brother, som de kalder ham, som vi spiller Sun Kang. Han kommer ind, den her anden Inquisitor, og den karakter er ikke bare besynderlig. Den er totalt spildt. Hvorfor fanden har de hyret den her skuespiller til den her rolle? Han er fuldstændig ukendelig. Han er begravet i make-up, og han er sådan helt stiv og underlig i sin opførsel. Der er ikke skyggen af den der charmerende Han-karakter fra Fast and Furious-filmene. Det virker vildt underligt. Jeg ved ikke, om det her det er bare sådan et forsøg på at lave sådan noget fanservice for at bringe sådan de fans af de animerede Star Wars-serier ind i live-action-folden, om jeg så må sige. Det kan også godt være, at man sætter de her karakterer op, de her Inquisitors, dem der overlever. Man sætter dem op til sådan kommende projekter sådan, på en eller anden måde, men det, altså de er vildt i serien. Altså det er ikke sådan noget, som er et stort problem for serien. Det er bare sådan, hver gang de dukker op, så sidder man sådan lidt med himmelvendte øjne og venter på det overstået. Det er det heldigvis relativt hurtigt, så går nok alt sammen. Men det er selvfølgelig ikke optimalt alligevel. Men nu vi snakker om dårlige karakterer, altså lad os også lige nævne Kumail Nanjianis Fub Jedi Haja. Ham kunne jeg altså også godt tænke mig at være foruden. Han bliver introduceret på et tidspunkt, altså Obi-Wan Kenobi støder ind i ham og tror han er en Jedi, og så er han bare en fubmager. Og han bliver introduceret på den måde, at han sådan er en lalleglad comic relief, den her karakter Haja. Og det kommer på et tidspunkt, hvor serien slet ikke har brug for comic relief, så det er vildt tonedøvt, at Kumail Nanjiani, han gakker rundt på den måde. Karakteren bliver en lille smule bedre i senere episoder, men når han først bliver introduceret, så er han et utåligt fjols, vildt irriterende. Men det leder os videre til den mest problematiske karakter her i Obi-Wan Kenobi-serien. Det er den såkaldte Third Sister, den her Inquisitor, der hedder Reva. What's your name? Owen. Owen. Farmer, right? Wife? Kids?
My family's of no concern to you. It might be. You got a Jedi on that farm too? No. Why should I believe you? I have no love for the Jedi. Jedi vermin. I kill vermin on my farm. You protect your family. I like that one. It's important. You think you could protect them from me? Tell me where the Jedi is, or this man and his family die! Hvis man har fulgt en lille smule med i snakken online i forbindelse med Obi-Wan Kenobi-serien, så har man formodentlig opdaget, hvor mange problemer den her Reva-karakter har skabt. Moses Ingram, der spiller rollen, hun har jo været udsat for brutal racisme og mobning, digital mobning af de her små fedtede keyboard-trolde, som sidder rundt omkring kælderen ude i verden. Og det er naturligvis under al kritik. Altså, hvis man opfører sig sådan, som der er nogle folk, der har opført sig over for hende, så er man ikke Star Wars-fan. Man er ikke fan af noget som helst. Man er bare et grotesk fjols, og man burde fuck af og springe i en flod af lava lige så hurtigt, som man kunne. Lad der ikke herske nogen tvivl om det. Og det undrer mig ikke, at lige netop den her karakter er blevet udsat for, eller blevet målt for trollene på den måde. Fordi for det første er karakteren, den her karakter Reva, hun er en kvinde. Og hun er en stærk kvinde. Og det flyner de her incels jo fuldstændig ud over. For det andet så er Moses Ingram jo sort. Og det skræmmer jo også trollene. If it ain't white, it ain't right. Det er sådan, man plejer at sige det. Og derudover så jager den her karakter Reva jo altså vores elskede Jedi's. det er jo ikke, altså hun er jo på the dark side, og hun er ikke en god karakter som sådan. Men oven i det, så er den her karakter Reva et gennemført ubehageligt røvhul. og jeg siger ikke, at man skal føje de der små fedtede racister, der sidder ude i verden. Men jeg synes, det er meget at læse i hovedet på én karakter. Fordi som jeg også nævnte, de andre Inquisitors i den her serie er ikke særlig effektive og ret forglemmelige og bare irriterende og, ja, som sagt, spildte. Så det er ligesom om, alt vreden omkring de her Inquisitors, der jager vores elskede Jedi's, og så alle de andre ting, alle de der ting, alle de her frustrationer og alt det her vrede og alt det utilfredshed, alt det havner i skødet hos Reva-karakteren. Og det er meget for sådan en karakter at takle, og jeg synes også, den her karakter er forfærdelig, som jeg nævnte tidligere. Og jeg forstår ikke, hvorfor man ikke har gjort den her karakter Reva lidt mere cool og lidt mere intelligent. Altså tænk bare sådan noget på, altså der var ingen, der havde Darth Maul i The Phantom Menace. Han var en modbydelig bad guy, men han var simpelthen så cool, og vi elskede hvert øjeblik med Darth Maul. Og jeg vil ønske, man havde givet den her karakter Reva nogle af de her gode kvaliteter, sådan så hun blev en god bad guy, sådan så at man vil holde lidt med hende på et eller andet plan. Fordi hun, altså, og specielt fordi karakterens udvikling igennem serien faktisk er interessant. Reva bliver en virkelig formidabel karakter senere i serien, men der går altså 4,5 episode, før hun når til det punkt. Og op til det punkt, i 4,5 episode, der er den her karakter virkelig bare ikke fed. Og det er et stort problem. Jeg accepterer den behandling, som den her karakter har fået, men jeg forstår det godt, for det er ikke en optimal karakter, også selvom man ikke er racistisk, og det er selvfølgelig et problem, fordi ja, det er vores main bad guy et eller andet sted, bortset fra Darth Vader. Så, men det tror jeg nærmest er seriens største problem, den her karakter. Derudover så synes jeg også lige det fair at nævne, at Obi-Wan Kenobi-serien her kæmper med en række små skønhedsfejl, lad mig sige det på den måde, problemer. Der er sådan små tjuskede ting her og der, som ikke rigtig giver nogen mening, og små fejltrin her og der. Og så bare sådan nogle momenter, som for eksempel, hvorfor fanden tror Obi-Wan Kenobi, han kan snige sig gennem en by fuld af dusørjæger, der leder efter ham, ved sådan at bukke sig lidt forover og snakke lavt. Altså, det er bare sådan, op, så opdager de os nok ikke. Altså, come on. På et tidspunkt prøver Obi-Wan Kenobi at smule den her lille pige Leia ud fra en af imperiets baser under sin frakke.
Så han går der gennem den her kæmpe hal fuld af imperiesoldater og stormtroopers og alt muligt andet. Han går gennem den der hal med en 10-årig pige formet bule under sin frakke, og man kan se hendes små fødder gå ved siden af ham. Så kan man, altså, ej, come on, det er simpelthen for åndssvagt. Det er sådan nogle ting, som den her serie også har, hvor man siger, ej, der er I sgu ikke helt skarpe, og der er lidt for mange af det der slags små fodfejl og irritationsmomenter undervejs her i serien. Det må jeg altså konstatere. Jeg forstår godt, hvis der er nogen, der sådan ser sig lidt vrede på de ting der, fordi det er ikke altid lige fedt. Men når Obi-Wan Kenobi-serien ikke er plaget af de her små irritationsmomenter, så synes jeg rent faktisk, den er rimelig amazing. Og jeg synes, den starter allerede på en god fod med en cool scene, fordi den samler simpelthen tråden op. Det første scene, vi ser, samler tråden op fra Revenge of the Sith, hvor vi ser de her små Jedis, der er i træning. De bliver dræbt i deres træningscenter. Og igen, når man ser den her scene, så er den så meget flottere og mere dynamisk skudt i forhold til George Lucas' version af det. Og det er en super fed scene at starte med. Og så fortsætter serien selvfølgelig på en god, fed måde. Og, altså, den er virkelig, det er en flot serie, synes jeg. Den er virkelig lækkert skudt. Der er mange ikoniske billeder undervejs. Altså, tjek screenshotsene på bloggen på ikassenshow.dk, fordi der er nogle virkelig flotte sådan mindeværdige billeder i den her film, og vil jeg lidt påstå meget mere, end der er i prequel-filmen, som bare har det der stive look. Det er altså mere dynamisk her. Og lad mig lige nævne, bare lige for sjov skyld, hvem fotografen er. Han hedder Chung Hung Chung. Og han er sydkoreansk fotograf. Han skød blandt andet Oldboy i Tidens Morgen i den sydkoreanske film. Så fulgte han med instruktøren og skød Stoker i USA. Og senere har han sådan blevet fotograf på en masse af de her big budget film, eller større budget Hollywood film, som Hotel Artemis, som vi har anmeldt her i kassen. Last Night in Soho skød han. Uncharted, som vi også har anmeldt her i kassen. Jo mindre sangen, den jo bedre. Men altså, det er sådan nogle den type ting, han laver nu. Men han leverer nogle ret flotte billeder til den her serie. Det må jeg indrømme. Og de her flotte visuals, der er i serien, de skyldes naturligvis også scenografien, og det snakker instruktøren Deborah Chow om i den her making-of, som jeg har nævnt tidligere, at den her Hong Kong by night-inspirerede planet eller by, der hedder Dayu, som vi ser i episode 2, den her ser vildt lækker ud, og de her inquisitors hovedkvarter, som har det her rigtige imperial design, som vi kender fra de klassiske film. Det ser også vildt cool ud, og designs af rumskib og byer og lokaler undervejs er fremragende. Jeg håber virkelig, der kommer sådan en stor The Art of Obi-Wan Kenobi-bog, fordi så skal jeg i hvert fald have den, fordi jeg synes, det har et virkelig lækkert look, den her miniserie. Og naturligvis så bare en skud bemærkning, man gør naturligvis igen brug af det her stagecraft, virtual production, som man har brugt også på Mandalorian, som ILM står bag. Altså det her, hvor man i stedet for at bruge en blue screen eller green screen, så har man den her kæmpe skærm bag ved scenen, der viser billederne, som bliver fanget direkte i kameraet, simpelthen som, ja, det er jo basically kæmpe tv, der er bag skuespillerne, og det giver dem følelsen af at stå i scenerne på en helt anden måde, end det her green screen og blue screen gør. Og det er en, specielt for sådan en tv-produktion her, så er det en god løsning på at kunne lave en masse scener på forskellige locations, uden nødvendigvis at skulle rejse til dem alle sammen. Det her virtual production, det synes jeg, de er sluppet forbavsende godt af sted med. Selvom jeg kan se, at der er nogen, der brokker sig på nettet, men altså, folk er jo spader på nettet, så ignorer det. Og når man skyder på det her virtual baggrund her, så betyder det altså også, at man er mere fri, end når man skyder på de her, eller det virker sådan i hvert fald, når man skyder på green screen og blue screen, fordi så kan man lave det her mere håndholdte, nogle gange lidt kaotiske stil, og uden at man skal track sådan en baggrund ind bagefter og håbe det her sammen, og så er det, man får den her stil, der minder lidt om Rogue One, den her sådan lidt mere sådan loosey-goosey, sådan lidt håndholdt actionfilm-stil, som klædte Rogue One virkelig godt, og Obi-Wan Kenobi-serien lægger sig op af den stil
Og det føles som en god måde for det moderne Star Wars univers at se ud på, det her sådan det look, som Rogue One har. Det synes jeg, den her serie fører videre på en fed måde. Så rent visuelt og sådan rent hvordan billederne og det hele og scenografien og sådan noget ser ud, så synes jeg rent faktisk Obi-Wan Kenobi er fremragende. Og bare lige inden jeg glemmer det, så lad mig også lige nævne musikken. Fordi det er jo selvfølgelig også en stor del af Star Wars-universet, og John Williams har været inde og komponere et Obi-Wan-tema, eller hvad han nu har gjort. Jeg ved ikke, hvor meget han har været involveret reelt, men altså selve musikken i serien, som er komponeret af Natalie Holt, den er også fremragende. Og ja, vi har allerede fået fat i soundtracket og har lyttet til det. Det er fedt at have i baggrunden, så det synes jeg også bare lige skal med. Det er ikke kun the visuals, det er også musikken, og musikken er selvfølgelig også en del af det oplevelsen af Star Wars-universet, fordi musikken og temaet og sådan noget, hvordan Star Wars-universet lyder, det er også en ikonisk del af at være i det univers. Så det er også på plads her, synes jeg. Som sagt, Obi-Wan Kenobi-miniserien er ikke en 100% succes fra start til slut. Men den er tæt på at være god. Altså, den er god nok til, at man kan overse dens fejl og mangler. Og ja, den har nogle fejl og mangler, og de er ikke ubetydelige, men jeg kan godt leve med dem. Grundhistorien er solid, og det er super fedt og vidunderligt at se de her velkendte karakterer igen. Så det er godt. Og til den her anmeldelse, da jeg skulle anmelde serien her til Ikassen, der genså jeg alle de 6 episoder, og jeg så dem over 2 aftener med 3 episoder på hver aften. Og det var faktisk meget sjovt at se episoden så tæt på hinanden, fordi det giver et virkelig godt flow i historien. Og det var ikke det samme, jeg oplevede, da jeg så serien over adskillige uger med en uges mellemrum mellem de her episoder, der ofte er helt nede på en halv time lange. Altså det var ikke lige så god en oplevelse at se den på den måde, som det var at se dem så tæt på hinanden. Og de her sekvenser i miniserien, som ikke er så effektive, og de her dele af historien, som fungerer mindre godt, jamen altså, det er som om, de bliver bare sådan henkastet momenter i en adventurefilm, når man ser episoderne så tæt på hinanden, i stedet for at de gør større indtryk, når man ser sådan en halv times episode, der er unødvendig, og så er der gået en halv time, en uge siden man så forrige episode, der går en uge til man ser næste episode, og så sidder man med sådan en halv times episode, der er ligegyldig. Well, det føles ikke lige så slemt, når man ser dem sådan samlet på den her måde, så kan jeg godt leve med det. Det som sagt, det bliver nærmest som at se en adventurefilm, en god adventurefilm allerede, når man ser episoden så tæt på hinanden. Fidusen er, at de her 9 store spillefilm i de 3 store trilogier, de kan være lidt problematiske at kaste sig over nogle gange. Fordi for det første, altså prequel-trilogien er jo shit. Næsten gennemført shit fra start til slut. Der er nogle ting, ven, jeg godt kan lide, men specielt Phantom Menace er jo forfærdelig. Og når jeg tager hul på en af de her trilogier, så føler jeg, at jeg skal se alle 3 film, så det er også lidt irriterende. Og den oprindelige trilogi hiver jeg heller ikke altid ned fra hylden, fordi det er sådan en intens nostalgisk oplevelse at se den trilogi. Der er simpelthen så meget forbundet med den trilogi for mig, sådan personligt og nostalgisk, at jeg kan ikke undgå at blive sådan påvirket, når jeg ser den oprindelige trilogi. Og med hensyn til sequel-trilogien, jamen, Force Awakens er jo fantastisk, men den er overordnet set af sequel-trilogien simpelthen så ujævn, så det kan være lidt frustrerende at sætte sig ned og se den også. Og derfor synes jeg, det er fedt, hvis man har nogle af de her mindre historier i Star Wars-universet, så man ikke behøver at hive fat i en af de 9 film. Og jeg tror også, det er derfor, jeg bliver ved med at vende tilbage til Rogue One igen og igen. Ikke fordi det er en super fantastisk film, altså den har også sine problemer her der, men fordi det er sådan en standalone historie, der ikke er en del af the Big 9. Og den kan jeg bare sætte mig ned og nyde, og så behøver jeg ikke at se flere film. Jeg behøver ikke at se to andre film også, for ligesom at føle, at jeg har historien komplet. Rogue One fungerer for sig selv, og jeg tror faktisk, det samme vil ske med Obi-Wan Kenobi-serien her. Den tror jeg også, jeg vil kunne gense på den måde. Og det er den eneste Star Wars-serien, jeg kan sige det om, fordi at The Mandalorian, som jo kommer med sin 3. sæson på et tidspunkt snart, altså den er jo shitty i de første 1/3 sæson. Altså det er jo først i det sidste fjerdedel af anden sæson, hvor den blev god.
Og The Book of Boba Fett, den var også underlig, fordi den var mindre end summen af sine dele på sådan en underlig måde. Og jeg har ikke lyst til at se Book of Boba Fett igen, tror jeg. Og derfor synes jeg, at Obi-Wan Kenobi-serien her, den er meget tættere på at ramme plet. Altså den er i hvert fald, den er måske ikke inde på midten af skiven, men den er i hvert fald meget, meget tættere på centrum af skiven, end de andre Star Wars-serier har været. Og jeg kan godt forestille mig, at det bliver den serie, jeg kommer til at se igen og igen, sådan hvis jeg, fordi Rogue One har jeg set så mange gange nu, så det, man kan ikke altid hive den ned fra hylden. Men så kunne jeg måske se Obi-Wan Kenobi-serien i stedet for, hvis jeg havde sådan en lille skud Star Wars, uden at hive fat i nogle af de store film. Så det kan jeg godt forestille mig, fordi jeg synes rent faktisk, at Obi-Wan Kenobi-serien her, den var behagelig at se, og overordnet set var den tilfredsstillende at se, på trods af de små fejl her og der. Alright. I optagende stund, der er den næste Star Wars-serie lige ved at være på trapperne. Den længe ventede prequel-serie til Rogue One, som jo fokuserer på Captain Andor, den kommer snart, og den glæder jeg mig virkelig, virkelig meget til at se. Jeg ved ikke helt, hvornår den her episode ryger op, så jeg ved ikke helt, hvornår Andor får premiere i forhold til den her anmeldelse, men det går nok alt sammen. Jeg glæder mig i hvert fald til den serie, og jeg håber, at den her Andor-serie, den tager det bedste fra Rogue One, og det bedste fra Obi-Wan Kenobi-serien. Og så kombinerer det til en ny, fed, super fed Star Wars-serie. Forhåbentlig en serie, som jeg kan se og elske uden forbehold. Obi-Wan Kenobi-serien kan streames på Disney+. De måtte virkelig gerne sende nogle fysiske 4K-skiver ud, fordi det vil altså være at foretrække over det her shitty, komprimeret streaming-nonsens. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra serien. Der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre.